It's beginning to look a lot like Christmas. Hvad sker der lige for al den her sne? Altså, vi er sidst i februar, og så er der altså bare et ordentligt lag sne her til morgen. Altså, det er meget hyggeligt, men det må det godt have været. Det må godt være kommet i december, synes jeg godt. Men i dag har vi en sindssygt spændende dag foran os. I dag, der skal vi nemlig, til Hedensted. Det er ikke fordi Hedensted i sig selv er sådan super spændende, men det er det, vi skal dernede, der er spændende. Bonjour. Hvor klar er i dag, Mads? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg var faktisk overraskende frisk i dag. Jeg fløj bare. Så er det op. Er du klar til dagen, Jones? Du skal selvfølgelig ikke så meget. Jeg skal bare være der. Jeg er ikke så nervøs. Altså, jeg skal bare arbejde. Jeg er nervøs for arbejde. Har du lidt af kager? Hvor er det henne? Er det dernede, eller er det derinde? Ja, det er slet ikke i bygningen her. Vi skal længere endnu. Wow! Fucking hell! Er det dernede? Altså, i det blå der? Yes! Nice! Så har du rimer lige derinde. Der er lige et tankstation, så må du jo drikke en liter benzin. Pause. Jo tak. Hvad er det lige vi skal i Hedensted i dag, Mads, som er så spændende? Jeg har solgt den. Jeg har sat barnet mega højt. Ja, nu ved jeg ikke helt hvad du har sagt jo. Fordi vi ved jo egentlig heller ikke helt selv hvad vi skal. Vi skal til et møde. Ja. Om en potentiel plads i sådan et fedt kontorfællesskab og med en potentiel fed samarbejdspartner, hvis det kunne lade sig gøre. Er der mere? Hvorfor er det vi skal bruge samarbejdspartner? Fordi vi så vidt muligt gerne vil undgå at stå med selve den daglige drift af produktionen. Nej, det lød forkert. Daglige drift af produkterne. Ja, præcis. Både med produktion og håndtering af dem osv. Jamen, lige præcis. Det var faktisk dårligt formuleret. Men det var rigtigt nok, det du sagde. Men også bare, at vi vil gerne have nogen, der har noget viden også. Altså, ja, og nogen, der kan hjælpe os med hele det her produktionsled. Og det, ja, det kan de her nemlig. Det er faktisk, ja. Og netværk. De kan også bidrage med mega meget netværk, der kan hjælpe os. Jeg tror faktisk, du er mærkelig at lade vægt på det der, for det største bidrag, de kan komme med i det her, det er 100% deres netværk. 100%. Fordi de er netværkskongerne. Ja, amen, helt sikkert. Så ja, jeg trækker den tilbage. Det er netværk. Det er netværk. Det er netværksmøde, vi skal til. Ja. Så vi håber, vi kommer ind. Kæft, det er det godt, man. Ja, det kunne være fedt. Har du nøglen med, Jones? Ja, det håber jeg. Det er fint, at du er lav. Niels? Hvor her? Du kan også lige få en med. Thomas? Niels? Vi er rigtig på eventyr, mand. Mega travlt. Nej, det er bare meget. Så er det dog på grund af dårlig ledelse. Rigtigt. 2 hours later. Så blev vi færdige med mødet, og det gik virkelig, virkelig godt. Det er sådan sindssygt, men det forklarer jeg lige senere, når vi kommer ud. Fordi at nu har vi et lille bitte smule travlt, fordi vi fik 3 timer til at lave sådan en præsentation og timeline for det næste stykke tid. Så det skal vi lige hurtigt lave. Jeg tillader mig at antyde, at det var et go. Ja, det gør jeg altså også. Fedt. Så er vi med, Mads. Hvad? Er I tilfredse? Var det det, I havde forventet? Ja, det var det godt nok. Ja! Bare Mads, hvad siger du? Det er et får. Ja! Det vi egentlig kom for... Vi ved ikke noget. Nej, vi ved egentlig ikke så meget i forhold til aftaler og sådan, som vi egentlig havde regnet med. Det var et ja, men et nej, men et ja. Og vi tænker, vi skal ned på næste tirsdag igen, og ligesom få det hele på plads. Gange det halvgukker nok. Jeg tror, det er smart at gå den her vej. Tak for i dag, mand. Det var fandme fedt. Det var fandme klasse. Yeah. Så vi endte med at blive en del af det her kontorfællesskab dernede i Hedensted, hvilket var... Det er fucking fedt. Altså, det er virkelig, virkelig fedt. Men vi kom jo egentlig også derned, fordi vi godt kunne tænke os lidt en designaftale.
Og det fik vi ikke snakket nærmere om, hvilket giver god mening. Men vi er bare meget, meget tættere på den her designaftale, nu hvor vi er kommet ind dernede og ligger tæt op af dem, vi gerne vil arbejde sammen med. Så altså, det her det kommer til at gøre, betyder rigtig, rigtig meget for hele designprocessen af de her akustikpaneler og hvordan det, her, det hele kommer til at flaske sig. Så det er bare en kæmpe optur. Men det her, det bliver det for vloggen i dag. Jeg glæder mig sindssygt meget til at dokumentere mere omkring, fordi der kommer til at ske meget mere nu, hvor vi sådan har to steder at kan sidde, og vi kommer til at flyve rundt, og der kommer til at ske mega meget, og det bliver bare super fedt. Så tak fordi I så med, og vi ses en anden gang.